Så er vi live. Så er vi live. Velkommen til alle sammen. Alle jer, der allerede er på. Der var nogen, der var tidligt på. Många. Välkomna. Ja. Og jer, der er på, I må gerne prøve chatten af og Q&A af. Chatten, vi kommer også forbi det her om 5 minutter igen. Chatten er der, hvor I kan skrive ting, som er synlige for andre, og Q&A er der, hvor I kan sende nogle af de rigtig skarpe spørgsmål, som I ikke selv vil stå ved, til Per og jeg. Vi ved godt, hvem der skriver. Så det er ikke helt anonymt. Det er ikke... Og ja, vi har jo lige gennemført første webinar. Og vi överlevde. Hvor stort set alle var med fra start til slut. Det er ikke normalt for et webinar, at der er så mange, der hænger på helt til det sidste. Der er allerede kommet noget ind i chatten. Er der bare dig, Knud Erik? Jeg er bare inde og kigge. Ja, du var inde og kigge. Og det er fordi, den står og lyser rødt her for os, når det er sådan, at... Vi mangler... Ja, okay, der er 10 sekunder i. Mange af de vil sige, det er første gang, Rasmus, at du er så præcis. Och inte kun note-takern. Ja, precis. Det känns konstigt att inte ha note-taken på prick. Ja, note-takerne, de kommer til tiden. Vi kan lige lave en lille quiz til jer, der sidder derude. Tror I, at Palle Dinesen faktisk er den rigtige Palle Dinesen, eller tror I faktisk, at det er en avatar? Kom, gæt. The real deal. Det er rigtigt over det. Ja. Det er forkert, Lene. Ja. Det er den rigtige legendariske Palle Dinesen, sammen med den rigtige legendariske Knud Erik Petersen og den endnu mere legendariske Dorte Dørgaard Larsen. Och Rasmus. Ja, good. Vi mangler lige 10 deltagere cirka, så vi giver den lige et minut mere. Og jeg ved, vi har lidt overraskelser med. Jeg blev i hvert fald overrasket. I was surprised in the first. We don't want to tell it right now. You will see later. I får det at se senere. Vi giver det lige et minut mere. Cheese 46. Ja, grund til at jeg sidder sådan her, så er det fordi, jeg mangler briller, tror jeg. Jeg kan godt lide, at I to til sammen hedder Anna. Står på min skærm, står der Anna Lundahl Hedin. Det er også på min. Det er vores marketing wizard. Ja. Vi går i gang om 1 minut. Sådan for alvor. Og til de nye, der er kommet ind, I er velkommen til at prøve chatten og Q&A. Eller så for, at I har fået kaffen skænket op og klar til en spændende time. Du sa 1 minut, vi får vänta. Ja, jeg er så ivrig for at komme i gang, fordi jeg synes, at vi har så mange spændende ting. Og vi har fået besøg af nogle rigtig spændende folk, der har noget på hjerte. Og det her er jo sådan, det er jo ikke et webinar, som det forsøger vi i hvert fald at gøre til ikke et klassisk webinar, men hvor vi taler lidt mere og har lidt færre slides. Nu må vi så se, hvor godt vi rammer det. Ja, man kan købe de trøjer, vi er på. Se, det er den lille anekdote, inden vi starter.
Men ja, Thomas, jeg ved ikke helt, om du må, fordi det her det er faktisk et fejl-op. Nej, det är faktiskt helt fel. Vi har ju bytt grafisk profil och identitet och tryckt upp tröjor med alla gamla loggor och för att kunna ha nya med den stora nya loggan. Men vi använder samma leverantör som har gjort det tidigare. Så att de gjorde ett perfekt proof på hur de skulle göra, men när vi väl fick dem så har de gjort allting rätt förutom att de har tagit den gamla loggan. Så att, vi har faktiskt några över. Man kan få åtminstone, vi kan låta ut åtminstone 2 till de bästa frågorna. Ja. Og Mads Ole stiller et spørgsmål om det er en AI-baggrund eller et ægte nervøst velur. Det får I at se senere. Måske. Godt. Vi går i gang nu. Tusind tak, fordi at I vil deltage alle sammen. Og vi er sindssygt glade for at se så mange mennesker til et webinar eller til en fireside chat som det her. Vi har selvfølgelig kigget lidt i deltagerlisten, og det er vildt imponerende, hvad det er for en kompetence, der stiller op til det her. Ikke bare gæstetalerne, som jeg kommer til at introducere lige lidt, men jer, der melder jer til. Og det viser noget om, at vi er klar i Danmark til at bruge data. Ikke bare kigge på data, men også sætte det i anvendelse for at nå de mål, vi skal nå inden for den grønne omstilling. Og vi har en times tid her, og lige knap en time. Anna, kan vi få agendaen på? Kommer lige om et øjeblik. Vi optager hele webinaret her, og I får selvfølgelig tilsendt link bagefter. Det kommer også på YouTube. Det bliver oversat, eller i hvert fald med undertekster på forskellige sprog også. Og vi har også fundet på lige her for 2 timer siden, at vi laver et lille deep dive efterfølgende, hvor I får et link til et Google Meet møde, hvor I kan joine os, gå på bagefter, hvis I har yderligere spørgsmål. Fordi jer, der sidder derude bagved, vi har ikke åbnet op for, at I kan snakke til os, så I kan bruge chatten og Q&A. Og lige for at gentage chat og Q&A. Chatten, det er der, hvor I skriver og kommenterer, hvor alle kan se det. Vi følger selvfølgelig med i den. Og Q&A, det er der, hvor I kan stille spørgsmål i al fortrolighed, hvor vi kan se, hvem det er, men andre kan ikke se, hvilke spørgsmål I stiller. Vi vil meget gerne have jeres spørgsmål undervejs. Det gør det meget mere livligt. For ellers så tror jeg ikke, at vi tar det på vägen. Vi behöver inte spara alla till slutet. Utan det kan blive en lang snak. Men velkommen til. Og velkommen til en session, hvor vi taler om Agentic AI. Det er sådan set det næste bølge, den nye æra inden for bygningsdrift. Eller den er allerede i gang i andre områder, men nu kommer den til jer som bygningsejere. Vi kommer til at se hvilke udfordringer de store bygningsejere har, specielt fokuseret på det danske marked. Vi har en lille samtale omkring, hvordan kan vi løse det her sammen. Og vi slutter af med nogle helt konkrete eksempler på, hvad kan du gøre lige nu og her, for at forberede ikke bare dine data, ikke din bygning, men også din organisation til at være klar til det her. Så velkommen til. Og så er det mig, der skal trykke. Der var den. Sådan. Jeg vil gerne byde velkommen til Per Karlberg, som er co-founder af PropTech OS. Og så har jeg også inviteret Dorte Nørgaard Larsen, som er direktør i Energiforum Danmark. Dorte kommer til at tale lidt ind i, hvad det er for nogle ting, der kommer til at ramme bygningsejerne i Danmark i 2026. Så har jeg inviteret Palle Dinesen. Palle, han er en del af vores eksisterende økosystem af partnere. Så det vil sige, at Palle har været en del af PropTech OS i en årrække. Jeg har også inviteret Knud Erik Petersen, som om nogen ved noget om rengøring, så er det ham. Men han er inviteret, fordi at han er eksempel på, hvordan man kan drive sin forretning og sin software ved at bruge eksisterende data i bygningen. Og udover at Knud Erik også er rengøringsevangelist, kan man sige,
så er han også stor fortaler for at anvende data, som allerede findes i forvejen. Og vi kommer tilbage til jer tre lidt senere, men ellers så er det Per og jeg, der vil være her i studiet. Og vi starter med dig, Per, lidt om agenter. Agenter, och vi sa att för att kunna hålla tempot så tar vi precis det här på engelska. Så what we are in front of now is driven by a macro trend that I'm sure you've seen numbers like this, bigger numbers, smaller numbers, and this is from October, where Morgan Stanley had looked at the real estate industry and estimated that almost 40% of all the tasks could be automated then or today. It was 2 months ago, so I think it's starting to feel old already. And this is a remarkable, and that it is something that is not. They estimated that it would be done over 3 years, 3 to 5 years, and this is what we have started to see now, where we were just getting used to being able to use generative AI and to have things that took weeks to be done in hours or a day, when we saw how it could not only be done to boost and help to answer and support work, but where we are starting to see agents that can do work and automate tasks or chain them together to automate entire processes. And But one thing I think we should make sure that we all understand, what is the difference? Why is there a need for agentic AI? And we have our ChatGPT. Vi har vores ChatGPT, vi kan tage billeder af køleskabet, og så kan den gætte på, hvad vi skal have at spise. What is the difference? What is the new here? Yeah, I mean the difference here is as we've tried to illustrate here. While one is creating content or answering back, so that it can help, support, boost, supercharge, whenever you're sifting through massive amounts of text, trying to be creative or trying to come up with something, it is something that can amplify work that we are doing. With agentic AI, it is we can think of it more as a sense, reason, and act loop, where it can do work and not only respond to something that a human does, but do work autonomously, where a generative AI typically exists when you talk to it or when you interact with it, but agentic AI can be autonomous, and this means that it's it's not while I think everyone has had this aha moment where what used to be hours or days, it was just done without much work and in hours or minutes. Where with agentic AI, that can be work that is done without needing for a human to do anything, and then just so with generative AI, you are still doing the work. You are still the operator, but with agentic AI, you are the supervisor of AI agents doing the work. This is where one is a boost in productivity, the other one is automating and taking care of work. And it's remarkable thinking about this, that what we're seeing now with this. What is automatable now, and what seems to be the guess is that this will be rolled out not over decades but over 3 to 5 years, and this is what our new goal, apart from making data useful for people and to boost to make sure that we can do everything that is real estate specific. So proper goals can be the eyes and hands of powerful AI agents that can reason, so that we can be the sense and the act
layer with all these frontier models. Og de her 37%, 37% from real estate, they are the same in other areas. It could be the same in public buildings. It could be the same in campuses or in retails. Yeah, this is across everything, and part of it is just same as any other industry. Administrative work, accounting, controlling, legal, or estimating and measuring things. But a lot of it is quite specific to real estate data, to understanding facts on the ground, or to change a set point, create a work order, schedule something, alert some human, or to initiate some other sequence of events. And this is what we are. See if the clicker works. What we are going towards, where we are. This is not something where you have a super intelligence and you put your entire company in the hands of one agent to reason and figure everything out. But this will be done task by task, process by process, and with a hierarchy, a team of agents. Some which will do simple things, will call in more advanced agents to reason, to check the work of more simplistic agents, and to interact with each other and eventually with humans in order to ensure that they are doing the right thing. Og de af jer, som ikke var med på webinaret kl. 9, har mulighed for at selvfølgelig få hele det webinar, hvor vi går meget mere i dybden på agenterne. Hvordan man holder agenterne inden for de rammer, som man har bedt den om at arbejde, hvordan man superviserer agenter, hvor vi har det, vi kalder human in the loop, altså rigtige menneskers interaktion, så vi sikrer, at agenterne arbejder for os og arbejder struktureret. And some of it will be automated altogether, but to start with, it will be a big win to just have someone spot something that should be done, devise a solution for what it should be, and motivate what it is, so that similar to those of you who have been working with coding agent or with a generative AI, when you can just say, okay, implement the plan. And you're still the ultimate expertise and the authority, but with someone else doing the bulk work. So here is an example from Lovable, which I think is a great version of a coding agent that you can give a task. It will produce a plan for what to do, and then leave it up to me as a supervisor to just say, no, that's not right, or okay, implement the plan. And this is the pattern that we'll see in all the industries, and definitely in real estate. So we are building the agent runtime. We are building the tools to make sure that agents can sense, act, and have a way to explore the facts and data needed, and also building this, as you said, this administration and supervisory toolbox to develop, to troubleshoot, to measure and log, and to set up the proper access rights and guardrails around agents. Så man bruger faktisk værktøj her til at lige kigge sine assistenter over skulderen og følge med i, hvad der bliver lavet og just like any other junior associate or any other worker, you have a supervisory role just to make sure that they are not doing that they are doing good work, and that they are not doing anything else than they should be doing. And here is just an example of one agent exploring PropTech OS, having an objective to understand the ventilation and presence patterns to spot the inefficiencies, and then figuring out how to use PropTech OS to achieve that. So if this 37% will be automated, there will be some work in supervising this automated work, but it's a different way of supervising work than what we're already doing. So just to
get out of the agenda and leave it for the rest. So we have built this. This is now in production. We are starting to see how this works in practice. We have autonomous agents. This nighttime example, we saw a recording of when we built and developed that agent. It was running this night autonomously, and it did the same analysis. It will do it every night until we come up with a reason why it shouldn't. So that is a task that doesn't have to be done. Og den bliver ikke træt. Den har ikke brug for weekender. It depends on we all read about the energy crunch needed to run these things, but compared to a meal, I think the watt hours needed to run this nighttime setback analysis is fractional. Og mangler vi ikke noget på den her slide, synes jeg? Noget med noget open source. Yeah, right. Yeah. So all of these agents that we have built, they are open source. They are available to just explore, add your own, test them out, see how they are doing, how we have built them. We'll drop a link in the chat. So go ahead and see what it is, and we'll continue to build out this suite, and we'll launch it in February. So in a couple of, I guess, more than 2 months. Ja, så lad os lige prøve at høre jer derude og se, om I er aktive. Vi har lige et lille spørgsmål til jer. Se, om der er nogen, der får svaret. $37. Der var 60-50. Det er alligevel mig. Vi kan ikke se, hvem I er, når I skriver det her. Så, men det tyder på en nysgerrighed og en optimisme. Og selvfølgelig er der forskel på, om man sidder og er serviceleverandør til en kunde, til virksomhed, eller om man er kunden selv. I'm not at the keyboard. I would have written something probably twice the 37 number. I think it's a gross underestimation. I think it's closer to the 80% we see there on the screen. Og der er så det spørgsmål, fordi skal vi så have færre ansatte? Nej, det tror vi faktisk ikke, men vi får gjort meget af det, vi ikke har tid til at få gjort i det daglige. Så vi får faktisk en højere produktivitet. Og med de her tal og den her intro, så lad os stille over til Dorte, som vil prøve at fortælle os, hvad er det, I som bygningsejer står overfor? Ikke bare om 10 år eller om 5 år, men rent faktisk lige her om straks. Værsgo, Dorte. Jamen tak, og jeg håber, at I kan høre mig derude. Jamen, jeg har prøvet at sige, eller få sådan et overblik over, hvad er det, der rammer bygningsdriften hen over de næste par år. Hvad er det, der har ramt os indtil videre. Og det har jeg delt i 3 klumper. Der er noget med ESG og LTA, der er noget med automatik og styring, og så er der noget med indeklima, fleksibilitet og energieffektivisering. Men det hele sådan starter med, det er, at der kommer flere og flere krav til, at vi dokumenterer, og at vi beregner, og at vi indberetter og rapporterer. Så der er et kæmpe krav om data, og også derfor en lille grad af sund fornuft, fordi hvornår giver alle de her data mening, hvad er det, vi kan bruge dem til, hvad er det, de her data frigiver, eller gør det muligt for at komme, at vi bruger tid på, og der skal vaskes data, og der ligger et kæmpe arbejde med at samle de her data til alle de her rapporter, som vi skal give. Og derfor så er det vigtigt at holde sig for øje netop, hvad er det for nogle data, vi kan bruge til noget, hvad er det for nogle data, der er krav om, at vi får samlet og givet videre, og så igen, hvor er det, vi kan få noget hjælp til at gøre noget ved de her data og samle de her data. Fordi hvis jeg kigger på mange af de krav, jeg lige om lidt gennemgår, så er der rigtig mange, der har brugt nogle Excel-ark til at få styr på det her, og de har brugt nogle
forskellige platforme og skulle samle data fra 800 forskellige steder for at få det her billede. Og det viser jo noget om, hvad det er for en kæmpe udfordring, vi står overfor. Der vil være en masse bygningsejere, der er inde under en ESG-platform, hvor de skal afrapportere på henholdsvis scope 1, 2 og 3. Det er måske de lidt større bygningsejere, der skal det. Men de skal have styr på deres direkte udledninger. Det er altså, hvad de selv bruger af brændstoffer og energiforsyning. Så er der de indirekte, det er det, de køber, det er det, de kan se på elregningen eller varmeregningen eller et eller andet. Og så skal de også komme med de indirekte udledninger. Det er, hvad de køber, det er, hvad de bruger af fly, det er, hvad de bruger af konsulentydelser, af kuglepinde og alt muligt. Og give sådan et nogenlunde slag på tasken for, hvor meget CO2 udleder det her faktisk, er jo et kæmpe regnestykke. Og dem, der så bruger nogle platforme, hvor de siger, om kontorartikler, 100.000 kroner af kontorartikler giver cirka det her CO2-aftryk. Det, at man systematiserer nogle af de her ting, også kigger på, hvad for nogle af alle de her udledninger, er de udledninger, der er størst. Altså fordi det vil være 3-4 ting i de her analyser, som giver måske 80% af CO2-aftrykket. Så er det jo der, vi skal kigge, så er det jo der, vi skal have de detaljerede data, og de andre, der kan vi lave nogle shoes eller et eller andet på det. Så kommer der i bygningsreglementet, primært for nybyggeri, men også på sigt, når vi renoverer, nogle krav til en livscyklusanalyse. Og der er driften en vigtig del af den livscyklusanalyse. Og det vil sige, at man skal kunne sige noget om sit energiforbrug til opvarmning, køling, ventilation og belysning. Man skal sige noget om forbruget af materialer, når man vedligeholder, reparerer og udskifter bygningsdele. Hvad giver det her CO2-aftryk? Og så skal man sige noget om andre driftsrelaterede udledninger. Og alt det her, det er jo, der ligger jo nogle beregningsmaskiner og sådan noget. Men det at have et overblik over, hvor meget af det her bruger vi egentlig, kan jo pludselig få betydning for, om man får godkendt sit projekt, og om man kan holde sig under den ramme, der er. Og lige pludselig er det ikke ligegyldigt, hvad for nogle dimser og dutter man bruger, om man har styret sit energiforbrug, og om man i det hele taget aner, hvad man bruger på vedligehold og reparationer. Og lige pludselig er det heller ikke ligegyldigt, om man skynder sig at vedligeholde og reparere, inden skaden er for stor, fordi bare det at vente måske et halvt år med at udbedre en eller anden skade, betyder, at følgeskaderne bliver mange flere og meget mere, og lige pludselig så bliver CO2-aftrykket et andet. Så de her krav, som måske virker som nogen, der bare lige nu er mest for nybyggeri og mest for store byggerier, kan pludselig få en betydning, når det hele udvikler sig, og det pludselig også kommer til at gælde for renoveringer eller transformationer af bygninger. Så kan så den grønne omstilling begynder nu at virkelig sætte nogle flere krav til bygningsejerne og bygningsdriften og bygningens levetid. Og til dokumentationen af det, vi gør. Og det vil sige, at man jo for at lave en LCA-analyse, så kan man hyre en eller anden konsulent, som så spørger og gør og måler og vejer og sådan noget. Og der vil være en masse af sådan nogle nøgletal, man kan bruge til det her. Men det er også klart, at mange af de her erfaringer med for eksempel LCA-beregningerne viser, at hvis man har konkrete data, man kan putte ind i beregningen, så bliver den tit mere præcis, men det bliver også typisk bedre, fordi nøgletallene er sådan nogle gennemsnitstal. Så hvis man har noget, der er bedre end gennemsnittet, så kan det jo betale sig at have sine egne data på det her. Men det er rigtigt, der er en masse nøgletal, man kan proppe ind i modellen, hvis man ikke har de her data selv. Men man skal i hvert fald tage stilling til pludselig, når man på sigt i hvert fald, når man skal renovere, er der en livscyklusanalyse, der giver mening, og hvad er brugsfasens rolle i det her. Så kan du skifte. Der kom den. Ja. Så er der fra bygningsreglementet og bygningsdirektivet også nogle krav om, at vi faktisk skal
have styr på vores drift af bygningen i forhold til de tekniske anlæg. Og lige nu er der et krav, der hedder, at 290 kW installeret effekt, så skal man have det her, hvis det kan betale sig. Og det er jo sådan en 100 meter diskussion, vi kan tage, hvornår kan hvad betale sig. Men i princippet, så skal man løbende overvåge og analysere sit energiforbrug. De tekniske anlægs regulering skal kunne kommunikere, og man skal kunne udtrykke bygningens energimæssige effektivitet, og man skal have fejl, og driftspersonalet skal underrettes om de her fejl. Det er meget af det er klassisk bygningsautomatik, men det der med, at de tekniske anlæg skal kommunikere på tværs af hinanden, og at man skal lave de her analyser, som ligesom går over siloerne og ligesom samler tingene på tværs, det er en udfordring for rigtig mange af de eksisterende bygninger. Og noget, hvor nogen siger, jamen skal vi så have de her 5.000 sætpunkter fra belysning ind i vores CTS, det bliver jo mega dyrt og meget besværligt og sådan noget. Og der kan man sige, nej, der er andre løsninger. Der er måske nogle smartere genveje ved at bygge ovenpå, og så bruge de data, man har, trække dem ud, og så lave en ny platform til det, eller et nyt overblik. Og det bliver vigtigere og vigtigere med de her genveje, og det der med at have styr på sine data, og hvordan man får samlet dem, og hvordan man får trukket dem ud af de systemer, man har. Fordi at bygningsdirektivet siger, at i 2029, der skal bygninger helt ned til 70 kW installeret effekt, hvilket svarer til ca. 1200 kvadratmeter, leve op til de her krav. Og det gælder også eksisterende bygninger. Altså, så det er ikke kun et spørgsmål om, at du skal have byggetilladelse eller renovere. Det er de bygninger, der er i drift. Og samtidig så kommer der et krav om, at bygningsautomatikken også skal overvåge indeklimaets kvalitet. Mm-hmm. Og lige nu er det, vi hører på vandrørene, er, at det er varme, det er lys, det er luftkvalitet og luftfugtighed, og så er det så også noget om partikler. Så lige pludselig så skal vi jo kunne samle nogle nye typer af data, vi ikke har kunnet samle før. Mange af dem er allerede i bygningsautomatikken, i ventilationsanlægget, i varmeanlægget. Så det er jo bare et spørgsmål om, at man skal have dem ud, og at man skal kunne få dem præsenteret, så man kan overvåge kvaliteten af indeklimaet. Ja. Så her er der igen en ordentlig røvfuld af data, som vi skal tage stilling til, og som vi skal kunne få fat i, og som vi skal kunne bruge, og om vi skal præsentere dem. Mm-hmm. Men det sidste og vigtigste argument er jo i virkeligheden, at det er jo fordi det giver mening. Altså et er, at det står i nogle reglementer og direktiver, men det vigtigste er faktisk, at det her giver mening. Og at vi oplever i alle typer af organisationer, der driver bygninger, at indeklimaet, både det målte og det oplevede, får større og større indflydelse på, hvordan folk oplever at arbejde på det her sted, deres effektivitet. Jeg har kommuner, der pludselig får at vide, at den her medarbejder er overfølsom for denne her type afdunstninger af et eller andet kemisk middel. Hvordan måler vi det i den her bygning, så vi ved, om vedkommende kan blive ved med at arbejde der? Og hvad er grænseværdierne for det, og hvordan tjekker vi det, og hvad skal strategien være for det? En anden ting, vi også oplever, det er, at flere og flere kigger på fleksibilitet i forhold til brug og drift af bygninger. De meget forhadte storrumskontorer og fleksible pladser er jo forhadte af mange grunde. Man vil have billederne af sit barnebarn og sin yndlingspotteplante med alle vegne, og det er jo smadret besværligt. Men samtidig så ligger der jo også nogle potentialer og nogle muligheder i det her, som man bliver nødt til at forholde sig til. Og endelig så kommer der også i forhold til den grønne omstilling i energiforsyning et behov for at flytte nogle peaks på forskellige tidspunkter, fordi vi skal simpelthen bygge alt for mange vindmøller og alt for mange solcelleparker, hvis peak ligesom er barren for, hvor meget vi skal have af de her anlæg. Og hvis vi faktisk kan flytte peak
til nogle andre perioder, så giver det en meget billig og grøn omstilling, og det giver også en god business case for de fleste virksomheder. Man kan sige for eksempel på fjernvarme, der har jo forerfaringer med, at hvis de varmer og fylder alle varmelagerne eller varmetankene i de forskellige store ejendomme i København klokken 2 til 4 om natten, så er det billigere både for bygningsejeren og for HOFOR, fordi der er ikke så stort run eller tryk på varmeproduktionen, og det vil sige, at det er billigt at fylde op, og der er ikke nogen beboere, der oplever, at de ikke har varmt vand til deres bad eller et eller andet, og så i løbet af dagen, mens folk er på arbejde, der kan man så fylde op igen, så man flytter de her ting. Og alle de her 3 ting kan man jo ikke, uden at man har styr på, hvornår bliver ens bygning brugt, hvad bliver den brugt til, hvad er energiforbruget, hvad er det for nogle vitale tekniske installationer, der kører hvornår. Så det her er jo mere en energiledelse i den gode gamle klassiske disciplin. Og lige nu kan vi jo så se, jeg ved ikke om folk kan se den her meget fine illustration, men der står en fugl oppe på førstepladsen, ikke? Og så står der en fugl og kigger op nede ved femtepladsen. Det vi oplever, det er, at der lige nu er sådan en meget skarp udvikling, hvor der er rigtig mange, der fokuserer på de klassiske dyder, og det er rigtig godt, men som stadigvæk sidder med deres Excel-ark og kigger på det, og som stadigvæk bruger enormt meget tid på dataindsamling og datavask, og bruger mange penge og kræfter på at få tingene til at snakke sammen. Og så er der andre, der fiser afsted med agenter og selv bygger og gør alt muligt. Og det vi ser ind i, det er, at vi får et A- og et B-hold på det her. Og også, at vi som samfund kommer til at risikere at spilde rigtig mange penge på dårlig dataindsamling, forkert dataindsamling og dårlig datadisciplin simpelthen. Ja. Så derfor er det så vigtigt, at vi inden vi går fra telegrafen til mobiltelefonen, hvis man skal bruge en analogi der, at vi bliver lidt skarpe på, hvad er det, vi skal bruge data til, og hvordan kan vi gøre det nemt for os selv og hinanden. Super, ja. Jeg hører, at vi kan ikke komme udenom data, og vi kan ikke rigtig dukke os for at leve op til de mange forskellige krav, og det er velkendt i branchen, at når man kobler ting sammen, så driver man sine bygninger mere effektivt, men der har ikke rigtig været nogen pisk, kan man sige. Guleroden har været at spare energi, og jeg synes også, jeg hører dig sige, at det er dyrt at gøre det på bagkant. Gør nogle tingene rigtigt fra start af, herunder også med dataindsamling eksempelvis. Ja, det er rigtigt, og så samtidig så må vi jo sige, at rigtig mange bygninger har jo nogle systemer, som blev sat i værk for 10 år siden, for 20 år siden, for 30 år siden. Og det er jo ikke et spørgsmål om, at de alle sammen skal skiftes ud. Vi bliver også nødt til at forholde os til, at vi har nogle ting, der fungerer, men som måske skal optimeres, eller kobles, eller opdateres, eller et eller andet. Og det er vigtigt, at vi hele tiden kigger på, hvad har vi af udgangspunkt. Og der er jo også nogen, der altså de data vi har, skal vi jo kigge på og værne om, men nogle gange kan det da godt være, at man skal lave en lille bypass i forhold til, hvor er det de der data vi har, og hvor er det vi kan få de her data fra. Men min oplevelse er også, at de fleste leverandører af diverse systemer faktisk godt kan levere de data man vil have, hvis man trykker dem lidt på maven. Og så siger Mads, spørgsmålet er også, om man i nær fremtid kan rekruttere folk, der gider arbejde med de her Excel-analyser. Og det er også en god pointe. Vi sidder nogle gamle runkadorer rundt omkring, som trækker vejret dybt og er sådan lidt bekymret for, hvordan, altså, hvad er det, der sker inde i den der mave på den der robot, og kan jeg stole på det? Og det er jo også en kæmpe opgave, der ligger, fordi
det er en pædagogisk opgave, der handler om at få nogle eksempler ud og leve og vise, at det her det fungerer, og man kan godt stole på det. Men også hvad det er, man skal være på vagt overfor. Fordi vi har alle sammen prøvet at stille en robot et eller andet spørgsmål og få noget, der er helt i skoven tilbage. Ja. Og det er noget, vi skal være opmærksom på, og alle sammen. Og med de ord, så vil jeg godt sige tusind tak, Dorte, fordi du tog dig tid til at være med i det her, og har givet os lidt et indblik i, hvad er det, vi skal se på fremover. Og det var en rigtig god optakt til det næste. Og vi har i hvert fald et bud på løsningen. PropTech OS er et operativsystem. Og vi har jo set det her komme. Vi har arbejdet med integration af data i bygninger i mange år, og ved, hvor kompliceret det kan være, hvis ikke man arbejder med åbne standarder og den her slags. PropTech OS er ikke bare et data warehouse, det er faktisk et operativsystem. Så det kan kommunikere begge veje. Det kan tage data fra de systemer, man har i forvejen, gøre dem ensartet på tværs af din bygningsmasse, så man har et målepunkt, man kan sige, det hedder occupancy tilstedeværelse, uanset om det kommer fra en CO2-måler, eller en hall monitor, eller en Ubiquitance, eller en IoT-sensor fra IoT-fabrikken, whatever. Og vi stiller de her data til rådighed i en standard også, som gør, at alle kan forstå data, altså en semantik, som det også hedder. Så det er en relation mellem data. Og det gør, at vores partner, vi har et helt partner-økosystem, de er eksperter i at lave applikationer, ligesom man har på sin mobiltelefon eller på sin Windows. Nogle laver systemer, der er rigtig gode til at styre prædiktiv varmestyring på børnehaver eksempelvis. Andre laver systemer, der er meget, meget mere avanceret og kan tage et helt butikscenter for eksempel. Men det er også forskellige slags ESG-rapporteringsværktøjer, alt efter hvilken branche man er i. Nogle har BREEAM, nogle har LEED, nogle skal rapportere i forhold til selvfølgelig almindelige ESG og GOG-standarder. Hele det her omkring brugertilfredsheden. I sidste ende er det jo brugerne af bygninger, vi bygger bygningerne for. Vi bliver nødt til at være opmærksom på, at de skal have det godt. Det er indeklimamålinger, men det er også feedback. Og så handler det om effektiviteten. Vi kan gøre tingene meget, meget mere effektivt ved at bruge digitale værktøjer. Men det kan nogle gange være svært, fordi man har så mange siloer, og det er så egentlig den løsning, eller det problemstilling, som vi løser ved at give et ensartet sprog til at tale på tværs af bygningsdata. Og det er ikke bare os, der synes, det er en god idé. Her har vi et eksempel på, at vi har over 50 apps, som er direkte installerbare, når man har PropTech OS som dataplatform, så operativsystem. Vi har i forvejen over 70 integrationer. Nogle af integrationer er bygget på et sprog, der hedder Real Estate Core. Det betyder, det tager cirka en time at koble et Svecon-anlæg med 200.000 datapunkter, hvis man nu havde det. Det har vi faktisk en bygning, der har 200.000 datapunkter. Det tager ikke mere end en times tid at koble de her ting sammen, fordi at de taler det samme sprog, de to systemer. Vi er enige om, at det lokale, som sidder på en etage, det har det samme navn på tværs af bygningen. Og i Danmark, vi har ikke mødt en eneste leverandør af data, eller software, eller hardware, som ikke synes, det her det er en god idé. Men de går og venter på, at det er jer derude som slutbrugere, som bygningsejere siger, det vil vi have til at fungere. Og i dag der er det så Palle fra Ubiquitance og Knud Erik, som jeg har været inviteret ind til at prøve at tale lidt om det her værdien, og hvad er det gør for forretningen og for kunderne. Jeg tror jeg er på en forkert knap. Jeg har 2 knapper her, og jeg kan stadigvæk ikke finde ud af, hvilken en der fungerer til hvad. Velkommen Palle og Knud Erik. Tak. Tak for det. Som jeg nævnte lidt indledningsvis, der inviterede jeg, fordi at I har fra start af, da I byggede jeres virksomheder, talt ind i sammenhængen i økosystemet i bygningsdriften. At vi skal tale sammen, ikke bare som mennesker, men også datamæssigt. Og Palle, nu er du jo eksisterende økosystemspartner, så du får lige taleretten først. Hvor er det, at du ser, at de her data, som I arbejder med, det I kan gøre, giver mening, når det er på de her fælles sprog, fælles datamodeller? Altså, man kan sige, at for det første, så vi støttede jo meget tidligt PropTech OS og integreret med PropTech OS, fordi
Helt fundamentalt og filosofisk er måske så meget sagt, men data bør jo høre til en bygning og ikke til 10 forskellige leverandørsystemer. Og der i mange år, så var det ligesom hot, at man kunne lave API-integration, og sige, nu kan vi integrere API på indeklimadata og på occupancy data og på energidata, og det er altså meget godt, men hvis man er bygningsejer med 10 eller 20 forskellige bygninger, som hver har 10 eller 20 forskellige systemer, så kan man begynde at lave matematikken. Det kan jeg ikke i hovedet, men det er faktisk helt utrolig mange API-integrationer, der aldrig kommer til at fungere. Hvis man derimod trækker data ind i et standardiseret format i en data lake, som vi gør i PropTech OS, så kan alle de apps, vi kan bygge ovenpå, de kan jo så trække data ud i den samme standardiserede format. Og det er jo i virkeligheden, som jeg ser det, skønheden ved det, som vi laver i PropTech OS. Men jeg vil også godt sige, man bliver nødt til at starte et helt andet sted, og det handler om business casen. Det, som jeg har lært gennem mange år, jeg ved ikke, om man kan se min grå hår, men jeg har trods alt været i forretning i mange år. Vi har lagt et filter på dig. Ja, det er også. Der er tre ting, som kan flytte noget. Det ene, det er lovgivning, hvis vi bliver tvunget til at gøre noget, som Dorte talte om før. Det andet, det er frygt. Hvad vågner en CFO i en stor virksomhed over 3:30 om natten og tænker, hvordan pokker skal jeg løse det problem? Og det tredje, det er økonomi. Og for at gøre det håndgribeligt, så starter vi altid med at kigge på, hvad er business casen i det her? Fordi en ting er, at vi kan samle data op på occupancy, og det er alt sammen meget godt, men hvad er det for en værdi, vi kan skabe for vores kunder? Hvad er det for en besparelse, vi kan skabe for vores kunder? Så vi starter altid vores engagement med en kunde med at lave business casen på bedre pladsudnyttelse. Og når vi så gør det, så begynder det jo at give sig selv de muligheder, og hvorfor skal man gøre det her, og sideløbende. Men det kan man sige, en ting er, at man kan spare på sine kvadratmeter, som det vi beskæftiger os med. Det andet er jo så, hvad er den afledte energibesparelse, dermed CO2-udledningsbesparelse på det. Men det tredje ben er det, som der også er blevet talt lidt om tidligere, som handler om mennesker. Fordi som du sagde, hvis ikke det er en svinestald eller en lade, så er bygninger bygget for de mennesker, der skal bruge dem. Og i den sidste ende, så er menneskerne, det er både det mest værdifulde, men det er også det dyreste, vi har i vores virksomheder, i vores bygninger. Så vi skal hele tiden tilse, at vi laver noget, der skaber den bedst mulige oplevelse for menneskerne i bygningen. Og det ligger der også en enorm værdi i. Man skulle tro, at vi havde øvet det her, og det har vi ikke. Vi lavede det her om i går, som jeg skrev på LinkedIn. Fordi du har lige nøjagtigt lagt op til, hvorfor du er inviteret, Knud Erik. Fordi jeg synes, den case, du lige har præsenteret, siger alt om, hvilket potentiale vi har for at gøre medarbejderne, der bruger bygningen, gladere. Og energiregningen, eller ikke energiregningen, men bundlinjen faktisk bedre til at måske også betale for de her flere systemer. Hvad er det, du gør, Knud Erik? Jamen, det som vi gør, kan man sige, det er jo altså det, som Palle siger, at det skal give mening. Det skal være en god business case. Men det, som vi gør, vi bruger jo data, der er som regel typisk, de eksisterer i bygningen, hvor vi ligesom via PropTech OS kan hente data fra bygningen. Og faktisk før vi går i gang, kan vi faktisk til kunden gå ind og sige, hvilken værdi vil vi gå ind og skabe med IoT-cleaning, når vi gør rent på baggrund af data. Og efter pandemien, hvor nærmest 2 arbejdsdage hjemmefra er blevet helt normen, så giver en statisk rengøringsplan på ingen måde mening mere. Det gør det, når du går rent på baggrund af aktiviteten. Og det er en sikkerhed for, at bygningen bruger sine ressourcer rigtigt hver dag. Og samtidig, du har en sikkerhed for, at dine omkostninger er lavest muligt. Så ligesom når vi får adgang til de data, som bygninger rummer, og der kan vi sige, der får vi en stærk mulighed for at hjælpe bygningen der. Og som Palle han siger, at det er selvfølgelig bygningen, der skal eje data. På grund af, at det skal ikke være en leverandør, fordi du skal ikke være afhængig af en leverandør. Det er bygningen, der skal eje data. Det er det helt basale. Så jeg ser lidt det der med, at bygningerne skal have et system som PropTech OS, hvor I skal blive dygtige til at samle alle data. Simpelthen, jo flere I kan samle op, jo flere applikationer kommer der bare til jeres system. Så det er det vigtigste. Så jeg ser som bygninger, der skal man finde sig et system, helt basissystem. Ligesom du har en smartphone, så har du alle dine applikationer, der bruger al den viden der. Så ja.
Og hvis jeg må følge op på det, som Knud Erik siger, Endelig, så Palle. når vi kigger på data på tværs af vores store kunder, både i Danmark og i udlandet, så ligger den gennemsnitlige belægning på kontorarbejdspladser, den ligger på 34%. 34% over ugen. Så det vil sige, der står 66% af kvadratmeterne står og brænder energi af, brænder husleje af, driftsomkostninger. Og bliver gjort rent. Og så videre, til ingen verdens nytte. Og det er jo åbenlyst en kæmpestor omkostning. Det er jo sådan, at bygningsdrift som regel er den næststørste udgift på virksomheders driftsbudget. Ja, og man kan sige der, at rengøring er der rigtig mange mandetimer i, så det er faktisk en af den anden til tredje største driftomkostning på en bygning. Det er faktisk cleaning. Og lidt som Palle, han siger, den der viden, han har fået omkring, hvordan bygningen bliver brugt, at vi havde et projekt ved en kunde, hvor vi fik adgang til deres data i bare for 2 måneder. Og det viste, at 46% af deres skrivebord blev brugt under 1 time om ugen. Så det er ret voldsomme tal. Så der er kæmpe mulighed for optimeringer, når du får styr på alle dine data, for den samlede system, så forskellige applikationer, domæneeksperter kan bruge det. Så. Ja. Og der udover rengøring, som Knud Erik taler om, der er også nogle, fordi vi taler meget om, hvor mange kvadratmeter har du brug for, kan du skille dig af med nogle af dine bygninger. Vi arbejder blandt andet med et stort universitet i England, som ved hjælp af de data, vi opsamlede for dem, var i stand til at skille sig af med 11% af deres bygninger. Så kan man sige, hvis man er en kommune eller en anden offentlig institution, er det måske lidt svært at skille sig af med nogle kvadratmeter, men der er stadigvæk også nogle lavthængende frugter. Vi arbejder med et fællesselskab i København, hvor vi måler, hvor mange mennesker er der i bygningen. Det som det viste sig var, at folk kom en lille smule senere om morgenen, og det gik lidt tidligere om aftenen. Og baseret på det, så kunne man faktisk vente i, jeg tror det var 3 eller 4 timer med at starte ventilationsanlægget om morgenen, og man kunne slukke det en halv time tidligere. Og det i sig selv, jeg mener, gav en besparelse på over 100.000 kroner om året, og det kræver faktisk ikke andet end indsigten plus en lille regulering på ens CTS-anlæg. Ja. Hvis man så tager det skridtet videre, så kiggede vi på, hvordan er fremmødet i den her bygning hen over ugen, og vi kunne se, at mandag og fredag især, der var noget med aldrig over 25% belægning. Og det vi så foreslog, det var, hvorfor er det I ikke tager, det var 7 etager, hvorfor tager I ikke etage 5, 6 og 7, og i virkeligheden kun åbner dem tirsdag og torsdag, og så bruger de andre bygninger. Og tilbage til lidt dårligt talt om tidligere, det er måske radikalt, men på den anden side set, hvis vi skal gøre noget for den grønne omstilling, og vi skal huske, at 40% af verdens energiforbrug, det går til alt, hvad der har med bygninger at gøre. Vi kan ikke redde planeten ved at flyve mindre til Mallorca og spise flere røde bøffer. Vi er nødt til at gøre noget omkring de her bygninger. Ja. Og vi oplever, at når man giver den indsigt, der hedder også til medarbejdere, at hvis vi gør noget sådan her, så kan vi faktisk bidrage til den grønne omstilling på en fornuftig måde. Så er der også en lydhørhed og en villighed til at bidrage fra medarbejdere. Ja. Kan jeg ikke have en kommentar? Jamen, det som vores kunder, kan man sige, begynder at bruge af den her data til, det er faktisk, vi startede en kunde her den 19. maj, da de gjorde rent i IoT Cleaning efter 5 måneder, så har vi så et udbudsmodul, hvor de lavede et udbud på baggrund af, nu gør de rent på baggrund af data, i stedet for de statiske planer. Og den der nye leverandør, kan man sige, der vandt ordren, der var, kan man sige, indkøbet for bygningen var 30% lavere. Og de har kun brugt vores system i 5 måneder. Og kan man sige, den omkostning, der var til IoT Cleaning, var, kan man sige, en 8. del af den, kan man sige, opnåede besparelse, de lavede på grund af, de brugte de her data til udbud. Så det synes jeg, det er en interessant vinkel at få med. En ting, det er selvfølgelig, at du sikrer, at du bruger dine ressourcer rigtigt hver dag, du gør rent på baggrund af aktiviteten. Men du kan også bruge dem her data til at lave udbud, kan man sige. Sådan, så det er sådan, på en hel måde, de som kommer til at afdække hele det her område på cleaning for eksempel. Ikke også? Så. Jeg synes også, som ligesom afrunding, fordi det kan være, at vi skal tage en hel eftermiddag sammen. Jeg er sikker på, at der er mange, der synes, at dialogen her er spændende, fordi det er jo indsigter, som I gennem jeres ekspertviden har erfaret over de sidste 5, 6, 7, 8 år, tror jeg, det er, I har været i branchen. Men jeg synes også, det er interessant, I leverer ikke bare et stykke software.
I leverer ikke et dashboard, I leverer jo noget rådgivning, noget ekspertviden om, hvordan man forbedrer sin utilization. Når man for eksempel skal bygge nyt, så har Palle jeres data, hvordan har vi brugt vores bygninger før, hvordan skal det nye se ud? Eller Knud Erik, du hjælper jo også med at lave udbud for eksempel, eller ikke udbud, men du hjælper med jeres kernedomæne viden, faktisk. Det er korrekt, og når vi kommer ind til en kunde, og det er uanset om det er en global virksomhed, eller en Aarhus, en virksomhed med 12.000 kvadratmeter, vi er altid projektledere, for de kan godt vide, de kan godt mærke på os, dem her, de har så meget domæneviden, og de har gjort det på en helt ny metode, så vi bliver altid taget ind som vejledere, kan man sige. Den sidste kunde, der har kørt hele udbudsprocessen, hvor de har haft udbudsmailere med ind over, vi var en del af hele forløbet, kan man sige, fordi den her domæneviden, som vi har lige på cleaning-området, så helt korrekt. Vi har, vi har udviklet et værktøj netop til at hjælpe vores kunder med at forstå business casen ved bedre pladsudnyttelse, fordi som jeg sagde tidligere, det starter enten med lovgivning eller med økonomi. Hvis ikke der er økonomi i det, så er det svært at gøre noget ved. Så vi laver en analyse i sådan et værktøj, vi har udviklet til præcis det med vores kunder. Det er super cool, og jeg synes, det er, vi får rundt den så af nu, inden vi går lige videre med selve præsentationen, så er I jo et eksempel på dem, som jeg tror vil overleve inden for det, vi skal til at se ind i nu, nemlig at man har agenter, som man kan faktisk bruge til at kode sit eget lille system. Men man kan ikke kode sig til en domæneviden, og man har måske ikke tid til at sidde og lave tingene. Dem, der kender mig, ved godt, at jeg kunne slet ikke finde ud af at male mit eget hus. Jeg kunne godt male et par brædder, så ville jeg finde ud af at bruge den forkerte maling. Og det er nøjagtigt det eksempel, som vi skal prøve at se på her. Så tusind tak, Palle og Knud Erik. Og der var et enkelt spørgsmål, og det tager vi lige bagefter, omkring hvilket datagrundlag. Så Anna, vi skal lige have præsentationen på. Fordi der er nemlig nogle steps, og jeg behøver slet ikke at forklare dem, fordi jeg synes, Palle og Knud Erik og også Dorte har været inde over, hvad er det, der kræver for at få det her til at virke. Og først og fremmest skal man selvfølgelig have nogle bygninger, det giver næsten sig selv. Og jeg har lige min præsentation, den er undervejs. Man skal have nogle bygninger. Det har vi alle sammen. Og vi har også organisationer. Nogle har en stor organisation, nogle har en mindre organisation. Og de der ikke har ekspertviden in-house, de køber den ude i byen hos Facility Management serviceleverandør, eller for eksempel ved Palle og Knud Erik. Og så skal vi have data. Og det interessante er, vi har faktisk en sag, både IoT Cleaning og Ubiquitous NCI. Der er ingen grund til at sætte nye sensorer og data op, fordi de findes ofte i forvejen. De skal bare åbnes op for. Og når vi har data og lagt dem i en struktur, så kan vi begynde at køre kunstig intelligens på. Uanset om det er den gammeldags, den der er et år gammel, eller generativ AI, eller agent AI. Og så kan vi begynde at tale om transformationen. Fordi det medarbejdere, det er os som mennesker, der skal begynde at vende os til at arbejde i en helt ny verden. Og det går stærkere end nogensinde før. Og for at forklare det til, jeg bruger nogle gange, når jeg spørger Per, explain it like I'm 5 years old. Forklar det lige, som om jeg er 5 år, så forstår jeg det faktisk. Men agenterne, de har en jobbeskrivelse, de har en rolle, ligesom vi andre har. Jeg går ikke bare ud og køber et fly på firmakortet. Jeg har nogle rammer, jeg må arbejde indenunder, og det har I alle andre også. I har nogen, I skal rapportere ind til en chef af den her slags. Vores erfaring er, at måden at komme i gang på det her er simpelthen ved at lave en eftermiddag for eksempel, eller en hel dag gør vi det også nogle gange, med et hackathon, hvor vi arbejder med de her ting. Vi får commitment fra management også. Vi får ledelsesmandat til at kunne arbejde videre med det her, så tager vi simpelthen step by step data og kører det på. Og så kan man begynde at stille krav til sin leverandør, for det er ikke altid, leverandøren ved, hvad de skal. De vil gerne, men de skal nogle gange guides. Det, der hedder governance og sikkerhed, der er vi så heldige i bygningsbranchen, at vores kollegaer i finance, altså finans, og i mange andre områder, de er langt foran os. Vi ser, hvordan KL laver webinarer, hvordan man transkriberer samtaler med borgere, og de har fuld styr på governance og sikkerhed, så der kan vi hente noget over for dem. Så nu her er det faktisk en god idé at ikke være den første i bussen. Vi vil gerne invitere jer til at være med i den her forandring. Og vi kan ikke forandre med agenter, altså AI, dataagenter.
Men vi vil gerne invitere jer med i at være en del af vores, vi kan da kalde det en human change agent, altså rigtige mennesker, som arbejder sammen og deler om vores viden. Det er gratis, men vi stiller krav om nogle forudsætninger for dig. Du skal have en erfaring, og du skal have en nysgerrighed, og du skal også have et indblik i en stor bygningsportefølje. Og det er gratis for dig, ja, men når det er gratis, så er det som regel et andet catch. Catchet her er, at vi deler om de her ting. Ligesom vi deler vores agenter som open source, så det, der bliver bygget herinde i de her miljøer, vi sidder og bygger i, det bliver også delt og kan tages med ind. Så det er små systemer, der kan forberede de lidt større systemer. Og det gør, at vi demokratiserer data. Man kan pludselig få adgang til nogle data fra nogle visualiseringer, som man ikke drømte om før. Og det gør, at man er mere parat til at arbejde hurtigere, når man går ud og køber de rigtige softwaresystemer og kommer til for eksempel Palle og Knud Erik og skal have rigtige eksperter. Så det vil vi gerne invitere med til. Der har ikke været mange spørgsmål her undervejs. Det tager jeg som et udtryk for, at jeg 3 indlægsholdere har været super skarpe, men vi håber, at I vil springe på det, jer der har spørgsmål til vores lille chat her bagefter. Men inden vi slutter, så skal vi lige prøve at se på tallene. Fordi, hvad tænker I nu om agenter? Hvad kan de nu gøre? Og data. Så det er så det, vi slutter af med. Så lad os se, hvad I har derude af bud. Jeg er slet ikke hurtig nok som en AI til at kunne se, om de er højere eller lavere. Men det kan vi prøve at eftersende til jer. Definitivt højere. Du er data. Vi runder af nu her, og siger tusind tak, fordi I blev hængende så lang tid. Tak. Og vi lader datoerne blive stående, og der kommer et link til et Google Meet, hvor I lige kan nå at få en kop kaffe, og så kan I springe på det møde, og så kan vi tale lidt mere konkret om tingene. Tusind tak skal I have alle sammen. Tak. Og vi ses i demorummet. Ja, i demorummet. Linket.